Vinderhøjer på Nordfyn er et landlig idyl for en tid spoleret. En endnu ikke opført gylletank på 4.000 kubikmeter er blevet omdrejningspunktet i en nabostrid. Her er en frustreret landmand. Han har en gård på Nordfyn. Her er hans køer. De sørger for at fylde den her op. Men nu har landmanden brug for at få endnu en gylletank op på denne mark. Vi har behov for en ekstra gylletank, fordi at den produktion, som vi har fra vores 300 køer, den er en størrelse, så vi kan ikke opbevare det med den nuværende lagerkapacitet. Her er en nabogård, og her er der en bekymret nabo. Hun synes, det er noget møg, hvis gyllebeholderen skal ligge 350 meter fra hendes gård. Hej de små! Det er 4 millioner liter gylletank. Og så er vi så uheldige, at den skal ligge deroppe ved de buske. Vi kan simpelthen ikke være her, vi kan ikke hænge tøj med, vi kan ikke have gæster. Hundene bliver syge, menneskene bliver syge. Nu skønt, så falder fuglene ned fra træerne. Nede på jorden forsvarer Kurt Landved gyllebeholderens beliggenhed. Placeringen er rigtig god, fordi der er jo, som man kan se, langt til nærmeste nabo. Den nærmeste nabo ligger 350 meter i den retning. Når kommunen har sendt projektet ud i høring, så er det ikke overhovedet, fordi der er lugtgener ved det, fordi det kan kommunens teknikere jo se ud fra tabelværdier og sådan noget. Når den overhovedet er sendt ud i høring, så er det ene og alene til de naboer, som får mulighed for at se tanken fra deres ejendom. Men Gabriela Olsen tror ikke på et liv med en gylletank som nærmeste nabo. Ja, kommer gylletanken op, så vil vi jo nok overveje et drastisk skridt, fordi at det vil jo meget personligt gå ind på os, da jeg er meget syg af astma. Og så er spørgsmålet, om vi kan blive boende. Indtil nu har vejen til en afgørelse i konflikten været lang. 2 år har sagen ligget hos kommunen. Ja, du skal blive hjemme med mig. Ja, du er så dygtig. Jeg skal da ikke lægge skjul på, at det er brandærgerligt, at det skal trække sådan en langdrag. For Kurts køer betyder 2 år ingenting. Drøvtyggeri tager nemlig sin tid. For Gabriela Olsen, Kurt og køerne er ventetiden snart forbi. På torsdag den 13. marts træffer Nordfyns Kommune sin afgørelse om, hvorvidt Kurt Landved får lov at opføre sin gylletank eller ej.